Jo, alle sammen, der er hun her. I dag så skal vi spille et ganske særligt oldschool spil, som jeg har set i hvert fald ingen danskere har spillet før, og jeg tænker på også ligesom at lave det nu. Og jeg håber, at I kunne lide den her let's play. Og hvis I kan gætte det, så har jeg haft en awesome barndom. Ej, men i hvert fald, det er i hvert fald et spil, man burde prøve, hvis man godt kan lide sådan gamle spil til PlayStation 1. Og I kan prøve at gætte, hvad for et spil det er. I har måske gættet det allerede. Og lad os prøve at se introen. Så kan vi forklare mere omkring den her Let's Play også. En meget sød og kær intro. Mit spil er i hvert fald, der er værd at spille, hvis man gerne vil spille gamle spil og have en god historie med i købet. Det er en platformspil, og ja, lad os prøve at beatbox den her. Okay, men i hvert fald, min fin let's play, jeg synes, at vi alle burde spille også, og jeg tænker også på at tage nogle af jer med ind, som kender det spillet faktisk, hvis jeg har haft en fed barndom. Nej, men i hvert fald, hvis jeg har prøvet det her spil her, så kan I prøve at være med i let's playen også, sådan at snakke omkring spillet og sådan noget. Men i hvert fald, I kan se, hvordan den fungerer lige nu, sådan et almindeligt platformspil, og jeg tænkte også på i de senere videoer, så vil jeg forklare lidt fremtiden omkring min kanal, og hvad egentlig formålet med den er, du, fordi nemlig jeg gerne vil ligesom samle alle spillerne, og jeg gerne vil ligesom bade en B, ligesom lave en gaming community, hvor at folk ikke kun skal spille med populære YouTubere, men også at almindelige YouTubere, som laver gameplay videoer, som også med en shoutout videoer, de kunne spille sammen, og så lave en måske en ny kanal ud af det, altså, måske, altså det ville være en mega fed idé. Så derfor, hvis I vil se på min let's play og have en bedre forklaring på ligesom min fremtidige kanal, så burde I være med på den her let's play og så se på de senere videoer. Så ses til næste gang. Peace!